Velkommen til, og det er glædeligt at se, at der er så mange, der interesserer sig for det her spørgsmål, som jeg i hvert fald også selv er stærkt optaget af. Så det, jeg vil foredrage om, det er den forbedrede krop og det gode liv. Og jeg hedder Morten Dige og er altså lektor på Institut for Filosofi og Idéhistorie. Og har specialiseret mig i etik, herunder altså de her spørgsmål om brug af forbedringsteknologier. Og det, jeg altså vil snakke om, det er den forbedrede krop i bred forstand. Det vil sige ikke bare forbedringer, der går på fysiologisk ydeevne, som i sportsdoping, men også bredere altså, sådan, forbedring af vores mentale evner og tilstande. Fordi det gør vi jo ved at påvirke kroppen. Det er ved at påvirke hjernen, og i fremtiden måske også målrettet vores gener, at vi regner med, at vi kan skrue på vores også mentale evner og talenter og så videre. Og der vil jeg altså mest tale om nogle teknologier, der allerede er med os, kan man sige. Det er altså ikke sådan de der deciderede science fiction scenarier om livsforlængelse til 1000 år og menneskekloner og mennesker, der er udstyret med supersanser og så videre. Men der er nogle ting, der er nye, altså selvom man kan sige, at vi har altid bestræbt os på at optimere os selv og forbedre os, så kan man sige, at de her nye forbedringsteknologier og forbedrende lægemidler er nogle, der er udsprunget af mere traditionelle behandlinger og lægemidler, som er rettet mod sygdomme. Der er altså nogle lægemidler, der ser ud til ikke bare at kunne bruges til sygdomsbehandling, men også til at forstærke eller forøge vores altså almindelige menneskers evner, almindelige raske menneskers evner. Det kender vi jo fra plastikkirurgien, som oprindeligt vel tjente til at hjælpe mennesker, der havde alvorlige misdannelser eller lemlæstelser af forskellige slags, men hvor det store marked jo ligger hos mennesker, der er raske, og ovenkøbet dem, der allerede ser ganske godt ud i forvejen. Ikke også? Og med nogle af de nye lægemidler, der har vi altså set den samme udvikling. Ikke bare at gøre impotente potente, men at gøre resten af os superpotente, eller det er forhåbningen ved nogle af de her potensmidler. Ikke også? Og ikke bare hjælpe folk ud af depressioner, men bringe mere almindelige mennesker i perlehumør hele tiden. Og for tiden er der altså specielt i forskerverdenen stor interesse for såkaldt cognitive enhancement, altså forbedring af vores koncentrations- og indlæringsevne. Og her er tendensen jo altså også, at efterspørgselen er særlig stor hos dem, der egentlig er ret godt kørende i forvejen. Og hele pointen er selvfølgelig, at hvis sygdomsbehandling kan hjælpe os til at få et bedre liv ved at helbrede os, så kan den her medicinsk forstærkede normalitet gøre vores liv ikke bare hæderligt gode, men super gode eller optimalt gode. Og det er den påstand, jeg vil problematisere. Og det jeg vil sige, det baserer sig altså på filosofisk forskning, men jeg vil ikke sådan ellers strø om mig med en masse navne på filosofer og filosofiske teorier og sådan noget, men jeg har så nogle af de store døde filosofer bag mig i det, jeg siger her. Og det, jeg vil gøre, det er altså først at skelne mellem to måder at tale om forbedringer på, og dernæst gå lidt mere i dybden med nummer to, kan man sige. Når vi taler om det gode liv, så kan man i første omgang skelne mellem et kollektivt udefra perspektiv og et individuelt indefra perspektiv. Altså vi kan udefra se på, hvad der gør et liv til et godt liv for andre og for samfundet som helhed. Og så kan vi indefra se på, hvad der gør det til et godt liv for den, hvis liv det er. Altså når vi mere konkret ser på de livsgoder, der hører med til et godt liv, for eksempel sundhed, så kan vi altså også her tale om det som, der kan vi tale om det som et kollektivt gode og som et individuelt gode. Altså sundhed kan være godt, fordi sunde mennesker ikke belaster samfundet med sundhedsudgifter, men tværtimod yder de jo noget til det fælles bedste. Men det er jo ikke kun det, vi tænker på, hvis vi er optaget af vores egen sundhed, altså at vi ikke skal lægge samfundet til last, eller og måske ovenikøbet bidrage til det. Vi er også optaget af det, fordi sundhed er godt for den sunde person selv. Og det er faktisk ikke altid helt klart, om vi snakker om det ene eller det andet. Og det er heller ikke altid helt klart, om sundhedskampagner har fokus på det ene eller det andet.
Og derfor har vi altså den samme dobbelttydighed også, når vi snakker om at forbedre mennesker og lave forbedrede menneskeliv. Der kan vi altså også forbedre dem sådan i et kollektivt udefra perspektiv og et mere individuelt indefra perspektiv. Og for ligesom at tydeliggøre den forskel, så kunne jeg tænke mig at sammenligne med en anden slags forbedring, som jo også er meget brugt og omdiskuteret for tiden, altså nemlig forbedring af dyr, forbedring af husdyr for eksempel. Der kan vi jo også tale om, at vi virkelig går ind og forbedrer på liv her, altså dyrs liv. De kyllinger, vi opdrætter for eksempel til lørdagskyllinger, de er jo blevet forædlet enormt, sådan så man altså nu kan opdrætte en slagtemoden kylling på ganske få uger. Og faktisk så vokser de jo så hurtigt, så benene ofte brækker under dem, fordi de ikke rigtig kan følge med den der vægtforøgelse. Og der kunne man jo sige, fra et udefra perspektiv, så er det jo rigtig godt. Altså der, hvis vi har fokus på effektivitet og produktivitet og prisbillighed og sådan noget, så er der ingen tvivl om, at vi her står med nogle meget bedre kyllingeliv, end vi havde for år tilbage. Hvis man derimod ser på det fra kyllingens synspunkt, så er det jo mere tvivlsomt, om deres liv er blevet forbedret. Fordi udover det der med brækkede ben og andre fysiske skavanker, så er det også et stort problem, at de er jo stuet så tæt sammen. Nu er de ikke helt slagtemodne endnu, de her, så der er lidt luft imellem. Men det bliver der ikke ved med at være. Og det bliver de jo frustreret af i deres sådan instinktmæssige adfærd, og de begynder at hakke hinanden meget voldsomt og så videre, og har jo ikke den samme mulighed for at undvige som i en almindelig hønsegård. Så der er virkelig nogle velfærdsproblemer der, som gør, at man kan sige, at det er måske ikke det optimale kyllingeliv, det her. Og der har man jo diskuteret, at en måde, man måske kunne forbedre på kyllingernes liv, altså også set fra kyllingernes synspunkt, det var, at man sørgede for, at de var blinde, altså at man fremavlede en kyllingerace, en produktionskylling, som var blind fra fødslen af. Det ville jo have det store plus, at de ville have svært ved at ramme hinanden, og altså det her hakkeproblem ville blive gjort væsentligt mindre. Og det ville også være en forbedring, kunne man sige, fra kyllingens synspunkt. Altså, bortset fra, at den ikke har et synspunkt længere, men I ved, hvad jeg mener, ikke? Hvis man er født blind, så ved man jo ikke, hvad man er gået glip af, og man slipper altså for de her problemer med at blive hakket til døde af sine artsfæller osv. Der har vi altså tilsyneladende lavet en forbedring af kyllingens krop, som er til glæde både for kyllingen og for os, der skal spise den. Og der er der så alligevel noget, der stejler i de fleste af os, at vi kunne sådan finde på at sige, at det er da ikke en rimelig løsning at frarøve kyllingerne synet. Man kunne ligefrem bruge de der problemer med hakkeri og frustrationsadfærd som en anledning til at overveje, om der er noget galt med hele den der produktionsmåde, for nu at bruge et lidt bedagets udtryk. Altså når vi nu har fjernet kyllingerne meget langt væk fra naturen, så kunne vi i det mindste overveje, om den kultur, vi drager dem ind i, er en, vi kan stå inde for. Og det får så nogle mennesker til at søge helt andre løsninger, altså for eksempel at skele mindre til prisen, og så i stedet efterspørge nogle kyllinger, som ikke er blevet dyreplaget fra vugge til grav. Det kan sådan der have den sidegevinst, at de så faktisk smager af noget, nemlig kylling. Og der vil vi jo selvfølgelig uden videre sige, at når vi snakker om mennesker, så er det ikke den form for forbedring, vi snakker om. Det må være meget mere lagt an på det der med indefra perspektivet. Ikke også? Det lægger vi mere vægt på, når vi snakker om forbedring af mennesker. Altså når vi forsker i muligheden for at opnå helbred og potens og humør og kognitive evner osv. ud over det normale, så er tanken vel, at vores liv bliver bedre levet liv af det. Altså de bliver bedre fra det her indefra perspektiv. Men der mener jeg altså, at der er grund til en vis skepsis, hvis situationen er lidt ligesom den situationen er med kyllingerne, altså at behovet for eller efterspørgselen efter de her forbedringer udspringer af, at den menneskelige standardmodel så at sige ikke kan tåle mosten. Altså er der tale om en forbedringstrang eller en forbedringstvang? Og jeg har to eksempler her på sådan noget, der kunne kaldes for forbedringer, altså ud over det normale i forhold til menneskekroppen. Det ene det er en sydafrikansk sprinter, der hedder Oscar Pistorius, som mistede begge sine underben
som ganske lille, og han er på mange måder et godt eksempel, vil jeg mene, på medicinsk forstærket normalitet, som helt klart ser ud til at forbedre hans liv. Altså han har fået adgang til en aktivitet, som han værdsætter meget højt, ikke også, og som giver hans liv mening og værdi. Teknologien hjælper ham i forhold til noget, der absolut ser ud til at forbedre hans liv. Ser vi derimod på, hvad sådan noget som plastikkirurgi udretter i forhold til at gøre os lykkeligere, så er billedet jo mere broget. Det andet eksempel, jeg har her, det er en meget smuk amerikansk skuespiller, der hedder Mickey Rourke. Han var førsteelsker for mange år siden i en film, der hed 9,5 uge. Og han er altså blevet forbedret siden. Han er blevet forskønnet med operationer og plastikkirurgi og botoxbehandling osv., sådan så han altså ser sådan her ud i dag. Og der er det jo et spørgsmål om, det er egentlig en forbedring, også set fra Mickey Rourkes synspunkt det her. Nu er det jo en ting, at det måske ikke helt er faldet ud, som han havde forestillet sig, alle de her forskønnende tiltag. Men min pointe er også, at selvom man kan få et bedre liv ved at blive hjulpet af med egentlige misdannelser og skader, og som sådan direkte skæmmer eller hæmmer en, så følger det altså ikke, at man ville blive tilsvarende super lykkelig af at ligne en Hollywood-stjerne. I hvert fald ikke, hvis det var det her, man kom til at ligne. Men måske heller ikke engang, hvis det virkelig var mere succesfuldt. Og hvordan kan det nu være? Ja, det har at gøre med, at de her forbedringsteknologier jo skruer på noget, som egentlig ikke er de værdier, der i sig selv gør vores liv værdifulde, vil jeg hævde. Og nu bliver det lidt teknisk. Men hvis man ser på nogle af de der teknologier, som er på tale her, så retter de sig jo ikke direkte imod livsgoder, vil jeg sige. Og hvad er det så for nogen? Altså livsgoder, sådan grundlæggende livsgoder eller grundværdier. Ja, det er der jo ikke enighed om, heller ikke blandt filosofer, men man kunne nu alligevel pege på nogle ret plausible kandidater, ikke også? Og det kunne være sådan nogle, som kommer frem her, altså selvværd eller intimitet eller indre harmoni og selvstyre eller intellektuel fordybelse. Og hvorfor er det så plausible kandidater til at være grundværdier? Jamen det er det i den forstand, at hvis de her værdier er fuldstændig fraværende i et liv, altså hvis vi har en person, der er fuldstændig blottet for selvværd, eller for intimitet med andre, eller indre harmoni, og evne og mulighed for fordybelse, så er vi sikre på, at han eller hende har et stort problem, som gør, at vedkommendes liv sikkert er dårligere, end det ellers ville have været. Ikke også? Så på den måde vil jeg mene, at det er plausible kandidater. Og når jeg nu har valgt dem, så er det jo helt tilfældigt. Så skyldes det selvfølgelig, at det er nogle af de mest, at nogle af de mest populære forbedringsteknologier og præparater, de knytter sig til lige netop dem. Altså, og det gør de så lige netop ikke direkte. Det gør de indirekte via det, man kunne kalde for instrumentelle værdier. Altså, at vi kan bruge dem til at skrue op for noget, som så kan bruges som et instrument eller et middel til at efterstræbe de her grundværdier med. Når folk efterspørger skønhedsoperationer, så er det meget ofte, fordi de med rette eller urette har formindsket selvværd på grund af deres udseende. Og derfor så håber de altså, at de får noget mere selvværd ved at få forbedret på deres udseende, f.eks. med plastikkirurgi. Så det er egentlig ikke udseendet som sådan, der driver værket ofte. Ofte så er det der med, at jamen, hvorfor vil jeg se bedre ud? Jamen det ved jeg, fordi at, jeg har selvværdsproblemer, og det skyldes altså det der med udseendet. Ikke også? Og lige sådan, så er potens jo næppe heller et mål i sig selv, men en forudsætning for et velfungerende sexliv og den sådan særlige intimitet og nydelse, der er forbundet med det. Og det er heller ikke et mål i sig selv at være i godt humør, vil jeg sige. Der er faktisk noget sygt ved at være i godt humør konstant, ikke også? Altså hvis man er glad og fornøjet lige meget, hvad der rammer en. Hvis man har al mulig grund til det modsatte, så skal man selvfølgelig ikke være glad. Men det modsatte er jo heller ikke godt. Altså hvis humøret fuldstændig tager magten fra os, og vi er nedtrykte og deprimerede lige meget, hvordan vores liv ser ud, så afskærer det altså os også fra den her indre harmoni og selvstyre. Men det er det, vi stræber efter, så at sige. Og der kan, når humøret så at sige tager magten fra os, så bliver vi altså afskåret fra det.
Og så fremdeles, og sådan vil jeg også mene, det er med Ritalin. Det er heller ikke fordi det med at være fokuseret og koncentreret egentlig er mål i sig selv, men forhåbningen er jo, at så kan vi blive bedre til det med intellektuel fordybelse osv. Og der er problemet så, at kæden så at sige kan falde af, så vi fokuserer ensidigt på at skrue op for bestemte instrumentelle værdier. Udseendet, potensen, humøret og fokus og koncentration for eksempel. I den tro, at det er den sikre vej til lykken eller det gode liv. Og når det ikke lykkes per automatik, så skyldes det i det mindste to ting, som jeg sådan ville pege på her afslutningsvis. vi skal med her. Altså, helt generelt så er det altså den her påstand om, at når vi har sådan en grundværdi, så er der ofte instrumentelle værdier, som vi håber, vi kan frembringe med de her forskellige teknologier. Teknologien X, ikke også? Men der er noget omkring det her forhold mellem instrumentelle værdier og grundværdier, som gør, at kæden så at sige kan hoppe af. Vi kan komme til at fokusere på de instrumentelle værdier, og det kan altså ligefrem stille sig i vejen for, at vi får realiseret grundværdien. Og det har for det første at gøre med, at der ofte skal mere end en instrumentel værdi til for at realisere grundværdien. Og der er så ofte et spørgsmål om at få fundet en balance mellem de her forskellige instrumentelle værdier. Så realisering af livsværdier kræver som regel mere end en instrumentel værdi. Altså selvværd kommer ikke med udseendet alene. Det kunne for eksempel hænge sammen med, at man blev bekræftet af andre, eller man var noget for andre og så videre. Og det får man måske ikke tid til, hvis man bruger det meste af tiden på skønhedsklinikker og under plastikkirurgisk kniv og så videre. Så det er altså, og lige tilsvarende er det ikke sikkert, at ensidig fokus på potensen er det, der er den sikre vej til intimitet og gensidig nydelse. Og så fremdeles igen. Så de der enkelte værdier må altså tænkes i en balance med andre værdier. Og for det andet, så mener jeg, at kun vi generelt kan være sikre på, at vi hjælper folk til et bedre liv, ved at vi bringer dem over en vis tærskel i forhold til det der med at være i stand til at realisere livsværdierne. Så det er derfor, at vi er på meget sikre grund i forhold til at hjælpe folk til et bedre liv, når vi behandler dem for egentlige sygdomme og lidelser. At der kan vi med ret stor sikkerhed sige, at jamen, sygdomme og lidelser, det afskærer os fra at realisere de her grundlæggende livsværdier. Og hvis man kan rydde sådan nogle forhindringer af vejen, så hjælper det folk til at få et godt liv. Men når man så at sige er kommet over tærskelen, så er det meget mere en sag om, at så skal man selv begynde at gøre noget for at få realiseret de værdier her. Og det er derfor, at vi altså kan være meget mere sikre på, at vi hjælper folk, når vi behandler dem for sygdomme, egentlige sygdomme og handicaps, end når vi begynder at forbedre på det normale. Man kan godt opnå et højt selvværd med et normalt, moderat, godt udseende. Det er der mange eksempler på. Og man kan, ved at hæve det, få et fremragende sexliv med normal potens, uden at gøre mig klog på, hvad det så er. Og man kan opnå indre harmoni og selvstyre, uden at være munter og udadvendt hele tiden. Og man behøver heller ikke at være geni for at finde dyb glæde ved at fordybe sig i naturens og litteraturens og filosofiens mysterier. Det kan godt være, at genis fordybelse bliver mere værd for andre, men jeg mener simpelthen ikke, at det automatisk er sådan, at den er mere værd for ham. Generelt ser det altså ud til, at den her almindelige menneskelige standardmodel er udmærket i stand til at realisere de der grundlæggende livsgoder. Oven i købet optimalt, vil jeg hæve det. Det er altså ikke noget med, at hvis man har super evner, super potens og super intellektuelle evner, at så realiserer man de her værdier i en højere grad. Det handler i langt videre udstrækning om noget andet. Altså at man måske finder ud af en måde selv at gøre noget i forhold til de her værdier på. Og der kan der altså være en forhindring i det der med, at det der så hjælper en til at realisere værdierne, det er noget udefrakommende, at man så at sige kommer i de her teknologiers vold i den forstand. Det kan altså ligefrem trække noget af værdien ud af det der med at realisere grundværdierne. Ja. Så der er det, man kunne kalde for et praktisk paradoks involveret her. Så hvis man er alt for fokuseret på at skrue op for de her ting, man kan skrue op for med forbedringsteknologier, så kan det ligefrem stille sig i vejen for, at man får realiseret de egentlige grundlæggende værdier, altså livsværdierne.